Der har længe været problemer mellem Nærum Gymnasiums elever og Nærum Gymnasiums bestyrelse omkring skolens rygepolitik. Flere elever har udtrykt utilfredshed over skolens indblanding i elevernes rygning uden for gymnasiets matrikel, som har resulteret i flere advarsler fra skolens ansatte. Eleverne synes, det er en indblanding i deres privatliv, som de helst ser ikke foregår. 2 elever har medvilget i at give deres mening til kende. De går begge i 1. G. Hvis man står over på den anden side af gaden, altså over på den anden side af Nærum Gymnasium, så kan de selv finde på at fjerne det derfra. Og jeg synes også, det er åndssvagt, at de kan selv finde på at give dig en advarsel for det. Fordi altså, det er jo ikke deres grund, og jeg ved ikke helt, hvad det kommer af. Jeg røg en smøg, og så kom der en billede, og sagde, jeg ikke må ryge her. Og det synes jeg er lidt latterligt, fordi jeg er ikke inde på skolens grund lige nu. Så sådan, det burde de ikke gå så meget op i. Ligesom hvis de bare kom ned langt væk fra os, så jeg ikke må ryge der. Det er ikke noget med skolen at gøre. Håndhæverne af skolens rygepolitik, pedellerne, har også medvillet i at give deres mening omkring skolens indblanding i elevernes rygevaner til kende. Og man må kun ryge et sted. Det er på det her anviste sted her på skolen, og det er oppe på fortorvet. Og ja, men ellers så møder man jo mig eller en af mine kollegaer, der kommer med denne her og siger, hvor du så kommer afsted. Og ja, men det er sådan set reglen. Man må ikke ryge på matriklen, og det skal vi så prøve at efterleve. Det er ikke altid lige nemt, skal jeg hilse at sige. Det er sådan, at hvis jeg ser det, så er jeg jo nødt til at, hvis ikke det er første gang, men jeg kan se, det er en her, der virkelig ikke har forstået konceptet, så må jeg give dem en advarsel, skrive deres navn og klasse ned, og så møder jeg dem igen. Og det er nødvendigt at skrive deres navn ned, jamen så følges vi ned til Niels, og så må man tage en samtale med rektor om ens rygebehov, mens man er i skole. Det er konsekvensen. Pedellerne kunne ikke give svar på, om de havde autoritet til at give elever advarsel uden for skolens matrikel. Derfor bliver vi nødt til at gå til højeste instans, rektor på Nærum Gymnasium, Niels Jølund Pedersen. Første spørgsmål det er bare helt simpelt, om du synes, at det er en indblanding i elevernes privatliv, når pedellerne giver skriftlige advarsel til elever, der står ude på skolens grund, f.eks. nede ved Rema 1000 og Uyghur. Ja, altså de sager, jeg kender til, det er nogle sager, hvor elever har stået på privat grund et andet sted, f.eks. i parkeringskælderen over ved Rema 1000, eller i blokkene over for hovedindgangen og står nede i kælderskagtene. Og så er det helt klart, at så er vores elever ud at gøre noget, som vi ikke som skole kan stå indenfor, og vi får naboklager, og det kan jeg fint forstå. Så der vil jeg sige, der synes jeg, at der er vi nødt til at tage fat som skole for at bevare et godt naboskab. Ja. Så for eksempel, når man står på fortorvet, for eksempel herude, og står og ryger, ikke over på boligblokken siden, på skolens side på fortorvet. Er det stadig skolens grund, er det privat grund, eller er det... Jeg er faktisk ikke helt klar over. Det er du ikke helt klar over? Okay. Hvor langt skolens matrikel. Jeg tror, at skolens matrikel den rækker ud på fortorvet også. Okay, så det er faktisk begrundet, at det er jo varsel for det fortorv der? Ja, det er klart, at det er jo en lov, som er lavet fra centralt hold, at der ikke må ryges på alle skolematrikler i Danmark. Og derfor er den er vi selvfølgelig nødt til at følge. Og det giver nogle praktiske problemer. Ja. Så pedellerne er berettiget til at give de her advarsler? Ja, det mener jeg. Og jeg mener også, at vi har et relativt lille problem her på Nærum Gymnasium. Altså, der er forholdsvis få rygere, og jeg synes ikke, at det er noget, vi hører meget til.